Og, det er en rigtig god idé at rose russerne først, for nogle rigtig gode ting, han er rigtig god til. Mm. Og så er det rigtig godt at blive så meget som muligt på sin egen banehalvdel. Mm. Det er noget, jeg mærker inde i mig, jeg har brug for i vores relation. Mm. Du skal ikke lave om på dig selv nødvendigvis, men det er virkelig et behov, jeg har. Jeg synes, du er sindssygt god til det og det og det og det. Mm. Men jeg har det her behov, jeg kan mærke, at vi skal være så fedt, hvis vi kunne rykke videre og stå sammen. Mm. Og det er fordi, jeg elsker dig. Mm. Så prøv lige at høre, hvad jeg virkelig har tænkt over og har mærket. Mm. Vil du ikke lige summe lidt på det? Yeah. Altså, kom ind i den, ikke? Mm, fordi så føler han sig velkommen, ellers så ryger han ind, hvis han har sådan nogle mønstre, som jeg kunne have, f.eks. Mm. Altså, ikke fysisk, men så er det hovedfarven, skal vi slå det, eller hvad? Så det var altså, vi har forskellige frygtmønstre, ikke? Som vi også har trænet sidst med de fire frygtstrategier. Og det kan aktiveres, hvis ikke du griber ham. Det handler kommunikation om næste gang, ikke? Jo. Så prøv at tænke lidt ind i det, og så kom virkelig ud over stepperne med det, for det er vigtigt. Ja. Der er også noget med timing. Lige nu er der vintergækker, om et par måneder kommer der tulipaner. Ja, tulipanerne er ikke dårligere end vintergækkerne. De blomstrer bare på et andet tidspunkt. Ikke? Så du har en lidt anden timing. Du er ikke bedre, sorry. men det var det der med, altså, og det kender jeg også godt, når man selv er så meget optaget af noget, og lige har set lyset, ikke? Så vil man så gerne have, at de andre også ser lyset. Det er jo lyset, det kommer ud fra kærlighed, så intentionen er god. Det er bare sådan lidt skævt formidlet, hvis vi gerne vil have, at vores partner og vores ven, vi ellers har, skal udvikle sig på samme måde, på samme tidspunkt, som vi gør. Det skal de ikke. Back off på banehalvdelen, ikke? Det er en vigtig højde, hvis du er med. Og kunne rumme, at det måske vækster i forskellige tempi. Og det er rigtig fedt at kunne være i det felt også, altså, og med den bevidsthed. Det er virkelig vigtigt, fordi der kan gå lang tid. Jeg forstår ham udmærket, og du begyndte at gå på nogle kurser også på et tidspunkt. Ja, og snakke om navneskift. Ja, hvor jeg tænkte, det er for langt ud det der. Jeg er rigtig radikal selv på nogle områder, men det er for langt ud det der. Og, så det tager noget tid, og så er man der selv måske et halvt år efter. Og sådan, ja, så også respekt for, når du virkelig rykker ved nogle ting, men at gå vejen selv, det er jo det vigtigste. Det er det meget. Jeg ser på, at du vil inspirere ham. Ja. Man kan se, hvor godt du har det med, også at elske hverdagen, og hverdagen ikke er sådan noget, man skal sådan knokle sig igennem, og så lander vi igen. Så det tænker jeg også. Det kan også være, at han, nu kender jeg ham jo ikke, med det der med at tænke, at altså, han føler, at han bidrager meget til jer, altså til dig og til familien, ved at arbejde og ved at tjene penge og sådan noget. Så det er jo egentlig også hans udtryk for bidrag og gøre kærlighed dybest set. Så måske har han bare brug for at høre, at du kunne også godt tænke dig noget af det her bidrag udmøntet sig på en lidt anden måde. Så han sådan forstår, at det er også en måde at bidrage på. Faktisk, at han giver lidt ned. Eller sådan, det gør ikke så meget, at der måske er så mange penge, hvis vi så har mere tid sammen, hvis det nu var det, ikke? Det er mening for dig. Og du kan ikke læse dig til det. Det kan du altså ikke. Du bliver nødt til at prøve af. Du bliver nødt til at gå vejen selv og prøve af. Det kan have nogle konsekvenser, sådan er livet. Og forhåbentlig, jeg arbejder for, at par kan blive sammen. Det er helt klart, at det er en del. Jeg synes, det handler bare om, at man begge to er villige til at udvikle sig sådan set. Så det går jeg efter. Ja. Men igen, den her med timingen. Altså, der er lidt forskellig timing, og du er begyndt at lære russisk, og så er man bare blive skide irriteret over, at han snakker ikke russisk, og han har selv ikke lyst til at snakke russisk, og hvad fanden skal jeg så snakke russisk med? Og, så vi kan så hurtigt ligesom få det til at handle om partneren, at hvis han bare også var på det her spor, som jeg er, så ville det være nemmere for mig. Ja, men det var ikke hans ansvar. Altså, det er virkelig sådan, okay, jeg har valgt at lære russisk, og nu øver jeg mig så i russisk, ikke? Og så kan det være, at han får lyst til, det kan også være, at han ikke gør. Men lur mig, om det ikke inspirerer, fordi de der partnere, I har, de er jo ikke dumme. Så de kan jo godt se, når I begynder at skabe resultater, skabe noget i jeres liv. Vi kan godt se, når andre har det godt. Og der skal lige meget til ikke at være nysgerrig på sådan, hvad fanden er det, du gør? Hvor der er så glad og rask og betaler. Så på et eller andet tidspunkt, så kunne jeg få et lille kursus i russisk.
Men ja, og se det også som, at I er en del af en samskabelse, også på et større plan. Mm. Altså, det synes jeg også er en meget fed måde. Ikke at man skal blive i lorten på nogen måde, hvis det virkelig, altså som for eksempel krænkelser, der er sådan heftig eller et eller andet. Men er I med til, altså I med til at sprede de her ringe i vandet, det er faktisk at gå vejen selv. Og det kan være, at I har en lille, det kan vi være uenige om, en lille mission sammen med en anden lille partner, jeres eget lille mikrokosmos der. Men det er en del af en større helhed måske, og det kan man i hvert fald se det som gør til, at vi faktisk er med til at hele ud af alle sammen i de kredse, vi nu er i, ved at stå stærkt af sig selv og ved at gå vejen. Altså ved at bære den forandring, vi ønsker at se i vores omgivelser. Der emmer vi simpelthen bare ikke. Vi bliver det her lystårn, der står og lyser. Fordi vi tager os af os selv, ikke? Ja. Og hvis det var nemt, så ville alle jo bare gøre det. Mm. Det er dejligt at være dig. Når det ikke er nemt, så er det jo fordi, blandt andet, at når du begynder at lyse, så bringer du jo hans mørke. Nu må jeg ikke misforstå, at det er godt og dårligt, men vi bringer bare andres mørke i spil, når vi selv begynder at lyse. Det er klart. Og det bliver faktisk skide irriteret over. Mm. Så det er ligesom, at man går i det der med, alle går i den mørke rum, og så begynder man at komme der med en lygte. Det er da mega irriterende. Så de der kroge, de beskidte kroge op, kan man sige, at du selv begynder at lyse med. Nå, der er lidt støv her, og der er sådan lidt, åh, du slukker bare den lygte nu. Ja. Og så er der så nogen, der bliver inspireret. Det er jo dejligt. Det vil altid være, men det skal man jo være villig til. Mm. Og også sådan dosere. Hvor gider jeg lys hen med den der lygte? Mm. Altså, der er jo ikke nogen pointe i at lyse den hen et sted hos nogen, der ikke har bedt om det. Er der nogen, der ikke har lyst til at lave om på det der mørke? Så det er noget med at finde ud af, hvad... Også det her med, hvor har jeg lyst til at dele af mig selv? Hvor giver det mening? Men det kan være meget smertefuldt, hvis man konstaterer, at det er så ikke så meningsfuldt sammen med min partner. Mm. Men det kan det blive. Eller også kan det ikke blive. Men det er meget godt at have med sig. At det er en af de ting, der følger med ved at begynde at shine, og det skal jeg snakke mere om efter pausen. Folk kan blive sindssygt provokeret. Bare tænk på det, da vi var med i det her TV-program. Altså, og det kan godt være, at der var alle mulige ting og sådan noget, men alligevel kan man sige, jeg tror, at den der grundvibration af, de kunne jo godt se, at vi havde det godt, og vi havde det godt sammen, og alt det der, hvor vi kysser, og sådan noget, altså... Det er da langt til siden. Ja, det er okay. Folk har da blivet mega trigget af det. Altså, fordi så bliver det nødt til lige et splitsekund at mærke, okay, hvordan er det så i mit parforhold? Og så får man det jo til at handle om alt muligt andet. Nå, de er også sådan, og ja, hun laver ikke noget, og i stedet for bare at mærke, pis mand, jeg kunne godt tænke mig at kysse mere med min mand, eller hvad det var.